Hej, jeg hedder Thomas. Goddag, Simon. Jeg hedder Rune. Jeg hedder Nikolaj. Hej, jeg hedder Sole. Jeg er sanger i orkestret Rigtige Mænd. Vi er sådan en original kopi af en art, og vi spiller TV2. De fedeste TV2-numre, som I kender. Vi skal spille til DGI Landsstævnefest. Vi glæder os sindssygt meget Til at komme til Aalborg og trykke en ordentlig syg fest af. den 30.6. Vi spiller alle hitsene, så alle kan synge med. Så kom og hør os og få en fed fest. Rigtige Mænd, vi er et hyldest til TV2 og kvinden som sådan. Ain't no time, we love you.